Pause 1 på dag 3, det er bogstaveligt talt pause i grøftekanten. Jeg har gået 7,7 km nu, og turen i dag går fra Thise til Pandrup. Rammer 20 plus. Vejret er varmt, lummert, så det bliver nok lidt hårdt. Det ser ud til at være asfalt det meste af vejen. Tak fordi I så med. Vi til Pandrup. Det blev en noget længere tur, end jeg havde regnet med. Jeg havde kalkuleret med 22 km, men ender på 28 km. Alt i alt en fin tur. Den var nem at gå. Temmelig meget asfalt. Dårlig skiltning. Ingen bænke. Høj sol. Jeg er træt, men det har været en fed dag. Så nu er det sidste dag i morgen, hvor vi går fra Pandrup til Tranum. Forhåbentlig kun lige et par 20, men tak fordi I så med.